Hej, jeg sidder her med vores casuals, som er fire par herresokker i mørke farver. Og det er altså til dig, som godt vil tilføje en lille smule farve til dine sokker og lidt mere kant til din stil, enten hvis det skal være lidt mere frisk på arbejde, eller hvis det er weekend, og det hele bare skal være lidt mere afslappet, så er det meget rart, at det hele ikke bare bliver sort hele tiden. Så lad os prøve at åbne op og se, hvad det er, vi har her. Så du får altså fire par herresokker i mørke toner, og du får en navy, en charcoal grey, en burgundy og en forest green. Og hvis vi tager den her burgundy ud, så vil du kunne se her, at vores logo, det er altså skrevet med mørk navy på den her burgundy base her. Det spiller altså rigtig godt sammen. Elastikken oppe i toppen her, den er høj, og den er lavet i, eller vævet i Lacoste. Og det gør altså, at du har en rigtig, rigtig super, super blødt hold på din læg. Og generelt set, så er sokkerne, de er lavet i materialer, som er super høj kvalitet og gør, at de er rigtig bløde og behagelige at have på en hel dag. Når det er, at du tilføjer farver til din stil, så anbefaler vi altså, at du holder dig til de her klassiske mørke toner. Og det er altså fordi, at det tit godt kan blive sådan lidt for spraglet og lidt for vildt og lidt for teenage-agtigt, hvis der er, at du får nogle for vilde farver og alle mulige figurer og mærkelige ting på dine sokker. Det gør bare ikke rigtig noget godt for din stil. Så hold dig til de klassiske mørke toner, så går du ikke galt i byen. Skal du tilføje noget mønster, så hold det også til det klassiske. Altså nogle prikker, nogle striber eller nogle tern. Din sokker, det skal ikke stjæle al opmærksomheden. Det skal være diskret kant og tilføjelse til din stil, der lige giver dig det lidt ekstra.